taget ud for at lave et interview med en person, der er et idol for hele den danske ungdom, nemlig skuespillerinden Sofie Lassen Kahlke. It's a very sexy house. Very sexy and nice. I fucked the keyhole with, and I fucked the windows. Okay, in, out, Rocco, do it! Ja, og samtidig så er det også en premiere. Det er første gang, at bæveren Rocco er med ude og lave en reportage. Hej. Hej så. Goddag, goddag. Hej. Goddag, Michael. Du har ikke taget Dolph med i dag? Nej, Dolph er ikke med. I stedet for, der har jeg medbragt Rocco, som er en bæver. Han ser da også sød ud. Yeah. You're a very sexy girl. Very nice. I like to fuck your tiny asshole. Ja, han er fra udlandet. No. Du er jo et idol for mange unge mennesker, og hvad er dit råd til unge mennesker, der gerne vil være noget i medierne, være skuespillerinder eller noget af den stil? Jamen altså først og fremmest, så synes jeg jo, at man skal prøve sådan at opsøge nogle teatergrupper, eller prøve at komme til nogle castings, eller gøre sådan et eller andet, men samtidig så tror jeg også, det er ret vigtigt. You have very sexy ears. Tak. Very nasty and sexy. I Samtidig. really like it. You look nice. I like to fuck your tiny asshole. Can you please do it? Sofie, prøv Ja, at det er fortælle godt lidt You om know why the dog goes rat, rat, rat? Nej, det kan jeg ikke lige komme i tanke. Because I bang it in the asshole. I bang it. I'll do it. In, out, in, out, in, out. Sofie, Jeg tror, det er ret vigtigt, at man har fortsæt. jeg tror, det er ret vigtigt, at man har i mente, at man hele tiden tænker på, Oh, at det er en rigtig, rigtig svær branche, mand. Jeg åbner lige. Okay, ja. Jeg ved ikke, hvem det er, men jeg kommer lige til der 2 minutter. I'm waiting, Sofie Lassen Kahlke. Goddag, frøken Avlsko. Dolph stiger sig lige ind i dit hus som en smidig panter. Du bemærker intet. Dolph stiger sig ind. Lyn hurtigt op for minister. Ingen så noget. Faktum. Dolph, hvad fanden sker der? Hvad laver du her? Hvad sker der her, Wulf? Hvad sker der? Det hedder Dolph og Wulf. Jamen altså, nu har jeg taget Rocco med i dag. Han skal også lidt ud nogle gange. Dolph, I would like to fuck your tiny tight asshole. You have nice round ass. Udenlandsk umba-umba-sprog. Det kan Dolph ikke lide. Sofie, det må du undskylde. Er det dig, der har skabt denne rådne stemning, fuld af brunst og sygelighed? Faktum er, at du skal indfanges og placeres i et bur og bruges som fødselsfabrik. Du skal fyldes helt op til randen med elitens sæd. Det er jeg gider simpelthen ikke stå den tid. Nej, men hør, Sofie, det kan jeg godt forstå, og det må du undskylde. Jeg synes også, at både Rocco og Dolph synes, I skal gå. Entertain you! Let me entertain you! Kollega! Kan I paudere? Okay, Paul op! Ham kan jeg ikke! En anden ting! Stiv Hansen! Finn! Du skal dø med kølve! Dø! Det er den lige sagt til mig! Kom så! Jeg gratulerer! Se, jeg er Dolph! Jeg er flodhest! I really would like to fuck Annie Vibeke Holt tiny asshole. Flodhest! Se mig! 100% asshole! Hold kæft, hvor er du en talentløs lortegøjler. Det var et interview med Sofie Lassen Kahlke. That crazy monkey!